der op i gaden. Nu ved jeg ikke, om det var brugt for lyd, der havde smykket det pænt. Men i hvert fald så har der været noget hver eneste dag, og jeg synes, at det er et formidabelt arbejde, der ligger til grund for hele denne festlighed. Den er vil jeg rette en tak til Bogøsamfundets bestyrelsesmedlemmer igennem årene, og ikke mindst den bestyrelse, der sidder i dag. Men det er helt sikkert, at de har formået at føre Bogøsamfundets elevforening op igennem årene. Den har været ude i store vanskeligheder ved jer, men de har alligevel formået at føre frem til denne dag, som jeg håber kan give nogle resultater efter den reklame, der allerede er givet i dag. Jeg beklager, at jeg har overset talen. Det er mine røde taler her. Men kan I høre det over? Det jeg gerne vil sige noget om, det var venskab. Jeg synes, at Bogø har altid været for mig noget med venskab. Det at have en ven, en man altid kan stole på. Vi har skolen på mange måder forsøgt at få eleverne til at forstå, at det var vigtigt at stole på hinanden. Derfor havde man det, der hed kaptajn i flommepenge. Lørdag den 5. september klokken er 10:40. Og vi er lige kommet fra Møn, og jeg vil nok sige, at vi har visse svagheder. Der er blevet gukket hist og pist, og somme skulle fortælle. Nu må jeg have lov. Ja, selvfølgelig. Jamen, jeg har udgivet. Vi skal også have nogen nu. Vi skal ud bagud på skoven. Skal det? Kl. 11. Ja, det sagde vi jo i går. Det er for at se, hvordan I ser ud før og efter. Er du ind her? Bare gå ind der. Ja, hvordan er det godt? Lidt mere på de der skålingsbord. Hej i dag. Vi skal ud i vandet nu. Mark så i vandet, så vi skal i vandet. Erik, det er en orange knap. Den skal du trykke en gang. Der er sådan en orange knap, det er noget, du skal trykke på. Kan du have det godt? Ja, lige måde, hej.
Vi ringer til dig, Ulla. Ja. Så vi... Siger du noget? Det kommer i lokal-tv. Det kunne du få. Noget af det gør, det er nødt til, fordi der er været så meget. Ja, jeg har så meget frivilligt. Når jeg overspiller det, jeg tager det originale tapes, så kører jeg det over på en anden båndoptager, så stopper jeg helt lige på det her. Det er lige at stille, stiller jeg siger. Registrerer det til afsnit? Nej. Men nu er jeg slet på lydvinkel, og så er jeg tager på en læse, så skarpt i stykket, så står det betyder ikke noget. Det er værd, hvis det er slut og beviser på, at du er værd. Tak. Og jeg kan se, at den er når den blinker, så optager den stadig. Nej, jeg har været i bad, men jeg er ikke blevet barberet. Fordi det kunne man ikke i den bruser dernede i gymnastiksalen. Gentag det en gang til for mig. Hvad har der været? Du må godt. Træk så. Vi har været i din knold, du kan se på den. Jeg kan se på den, jeg er på håret. Det er flot. Ligesom din badebold. Hvad var det kostede med bukser på? Var der 50 kroner? Skal vi give? Nu er det stedet. Skal vi give ham 5 hver? Det synes jeg, hvis han hopper igen. Ja, helt ærligt. Mark, skal vi have den bare filmet? Køb en kaffe, kan jeg fejre på pengene. Nå! Kan du ikke se mine sko? Kan du ikke se mine sko? Du skal holde den meget stille. Ikke så hurtigt. Ikke så hurtigt. Ikke så hurtigt. Let duede. Mark, det kan altså ikke rigtig lide det der snørrebånd. Det kan være for meget. Jeg sagde sammen på computer. Det er sgu nok. Hvorfor er han noget dagligt? Kun de gamle. Om dengang Skal jeg afsted nu? Hej. Hej. Det er pænt. Hvad? Du skal da også spille igen, skal du ikke? Hej så. I bliver bare godt. Har du et udvalgets ejerlejr? Han vil fyre hele filmen med. Han er helt... Kører knolden nu? Den er ikke til at vinde. Tag lige til siden. Nu kommer blotteren! Nu kommer blotteren! Han er blotter. Det er min datter. Det er ikke så smart, at de to de må sammen. Nej, han er børnelokker. Har du set den jakke, han har inde på Kofodsskolen? Nej, nu kommer Ip. Ip, han tror, han er kommet på landet. Han er Samtalte du med ham i går? Så flot har jeg aldrig set, der har arvet. Har du arvet? Hvad fanden har du gæret med til at sige? Hvad kommer du med? En tango-æg. Det er tango-æg og tango-æg. Det er hotelregning. du kan ikke klage, du havde en etage for dig selv. Kan I sove på båden, eller hvad? Så din kæft, din møgmæger. Hallo, sig mig det. Max! Op med tegndreng! Skal du bare? Jeg er lige kommet til lomme, jeg er væk, jeg kan ikke mere nu. Nej, det er sgu da vores egen skyld. Det var uden til fræk dengang. Hvor var det små glas? Jeg skulle da ikke komme med at pakke op. Det må Anis. Hvis vi havde fået noget, havde du fået to.
Jamen for helvede, har du ikke nogen smuk glas? Så skulle jeg ikke have kommet det sidste kvarter. Marianne! Kan du ikke lige sørge for, at han får noget af? Nej, jeg vil ikke høre en skid mere til den kælling. Ikke? Er der nogen bøsser her? Ja, nej, han er lige smuttet, tror jeg. Han siger, hun er værre end moren. Hun er værre end min mor. Kan du lige servere en bajer til mig? Jo. Når du er færdig med den anden. Jamen, det kan de ikke se med brillerne, jo. Ja. Bzz, bzz. Nej, gør de ikke, du. Jeg øver mig i at gå en lille smule. Hvornår får vi det se? Aldrig? Det vil jeg ikke. Jo, hvis I kommer til Bogø-samfundets arrangementer. Nu vil vi høre det Mikkel, så han kan høre det, når han skal sige det. Hvorfor han ikke tager nogle billeder af dig? Nej, det skal han. Du skal have en god bajer, ikke? I er fine til at veje op med. Der ligger knogler. Er det med ude? Hvad var du bliver? Du har 75. Endnu en gang, farvel. Nej, I kører der ikke nu. Det vil jo bare spille min tid. Jeg gider ikke. Nej. Så har vi bare lige skoene, hvis vi hyrer. Ja. Det kan også være manden med ætro, det ved man jo ikke. Jeg er jo ikke helt sikker, at jeg kender de Bogø-drenge, du. Det er havnen. Det er den vej nu. Hold den kæft. Dels is ovenpå, og dels indeholder kalk, så alle hans flasker, de er hvide. I dag fik jeg en hvid tuber på båden. Det må du sige. Det må jeg sgu ned og prøve nogle flere, du. Tænk. Jeg har svømmet derovre tilbage igen. Og du? Nej, kraften på den ene vej. Har du svømmet til Stuttgart? Ja, til Stuttgart 5'er. Og det, hvad så du færgen hjem så? Jeg søger om ugen, så. Og en 5'er er jo mange penge, ikke? Jo. Og den er flot, den der. De har taget bladene af den. Jamen, jeg er ordentligt dum, den har haft det. Hvordan vidste du var en udlejningsbil? Det ser Kasper Postbud for helvede. Ja, han vidste det. Han ved jo alt, ikke? Ja. Man skal jo vide sådan noget. Gamle dage, der er konen centralen. Ja. Goddag, jeg skal have dås. Ja, hun er ikke hjemme, så altså. Hun er også Pedersen at drikke kaffe. Ja, vi stiller lige om. Okay. Når så doktor skulle ringe hjem til sine skeder, så fik jeg lytterøret og vælter op, ikke? Ja. De er sådan en boks, man begynder at ringe derop for 10 øre. Så er doktor skrevet, så skulle Kasper, vi skulle høre det. Nå, de skal der. Er du klar? Nå, skal far komme hjem til dig? Nå, det var måske ikke så godt. Ja. Jeg fik det hele med, ikke? Jo. Var det nogen af gutterne? Ja, det var jo